Hey guys, og velkommen til den her vlog. Jeg ser lidt skør ud lige nu. Men i dag, der er det mandag, og det er den 4. november 2024. Jeg har sovet med de her overnight blowout kit, som jeg har været i normal at købe. Det er faktisk, fordi min veninde Sille har købt dem og brugt dem, og hun var helt vild med dem. Så nu har jeg prøvet at lave det. Så nu må vi se, hvordan det står til. Det her, det er en reveal. Så jeg prøver lige først den første pølse her. Ej, det bliver spændende, ikke? Jeg føler bare, det går bare typisk mig, så var det bare sådan vildt grimt. Måske det lige skal rigtig igennem, men altså, det er det her, jeg har frygtet. Det er også derfor, jeg har lige sovet med flætninger, fordi at det bliver altid de sådan grimmeste sådan... Ej, det løgn. Ej, stop. Det så så sejt ud på Sille. Okay. Og det føles helt underligt, ens hår går den anden vej. Ej, det er løgn, det her. Ej, det er fucking løgn. Altså, krøller har man da for. Jeg ligner hende for Grease. Stop en halv. Nu prøver jeg lige at rene det. For at se, om det gør noget. Ej, det er løgn. Jeg ligner hende for 50'erne. Det gider jeg jo ikke. Jeg vil gerne ligne en blowout queen. Ej, stop. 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 Hvad gør man i sådan en her situation? Jeg prøver lige at tage lidt hårolie i. Det ser bare overhovedet ikke sejt ud. Måske man skal have længere hår for at gøre det rigtigt. Jeg ved det ikke. Nu sætter jeg det i hvert fald lige i en klemme, for jeg kan ikke lige holde ud og have det. Ja, det var lidt bedre. Jeg er lige gået ud i mit køkken, og jeg skriver lige med mine piger her. Okay, Sille hun skriver til mig, tro mig det falder, og det bliver meget pænere, og hun synes bare, det er pænt. Så det kan godt være, at det bare bliver bedre, men jeg tror også bare, at det er længden på mit hår. Så nu lader jeg det bare lige falde lidt-agtigt. Selvom jeg synes stadig ikke lige, det er den flotteste blower, jeg kan lave det lidt pænere, bare mit glatte jern-agtigt. Nu prøver vi. Jeg har lavet overnight oats. Der er ret mange, der begyndte at spørge ind til min overnight oats, hvilket jeg godt forstår. Alle burde prøve at smage det her. Det smager seriøst så godt. Så nu sætter jeg lige et screenshot ind af sådan min opskrift her. Jeg sådan har lidt selv udviklet den, selvfølgelig med inspiration fra TikTok og sådan noget, men så har jeg fundet ud af, sådan, hvad der er godt og hvad der smager godt sammen. Så det er det her, som jeg gør. Og så har jeg bare købt sådan nogle her beholdere fra IKEA af de her. Tada! Jeg tænker bare, at jeg vil sidde og se mig lidt YouTube. Så skal jeg børste tænder. Okay, jeg ved ikke, om mit hår er blevet sådan lidt bedre. Så nu prøver jeg bare lige at have det løst lidt. Men jeg skal faktisk også vise jer noget. Jeg prøver lige at sætte jer lidt højere op, to sek. Sådan der. Nå, men jeg er begyndt at bruge to produkter fra Kiehl's. Og det er to produkter fra deres nye Personals-linje. De har lavet nogle produkter, som jeg egentlig føler, at nærmest alle har brug for, men måske ved man ikke, at de findes. Jeg er i hvert fald begyndt at bruge dem nu, og jeg har været virkelig glad for at bruge dem, fordi vi alle sammen, vi får jo behåring overalt på kroppen. Også i intimområderne, og vi alle sammen, vi sveder også, og vi kan også godt begynde at lugte af sved. Og det er noget, der er sådan meget common for alle mennesker, men det er stadig ret tabubelagt at snakke om. Første produkt her, det er deres Kiehl's Personals Ingrown Hair and Tone Correcting Intimate Drops. Den ser altså sådan her ud, og inden man bruger den, så skal man lige ryste den. I går der havde jeg sådan et everything shower, hvor at jeg også barberede mig fra top til tå, og jeg tror vi alle sammen har prøvet at få ingrown hair, og også bare sådan irritation og sådan røde knopper og sådan noget der. Men det går den her altså ind og forebygger. Og så har den sådan en her pipette, og alle de her produkter, de er altså designet til at være rigtig skånsomme, sådan så man selvfølgelig kan bruge dem også in the pubic areas, så man også godt kan bruge dem intim. Jeg kan lige hurtigt vise jer, fordi jeg barberede mig også under armene, så der bruger man den egentlig bare sådan her. Efter man har barberet sig. Og den her, den er altså blevet testet til, at jeg ved ikke, hvordan man siger det på dansk, men sådan clears the ingrown hair in 3 days. Så den ligesom får fjernet de her indgroede hår og så videre på kun 3 dage. Og derudover så er den også blevet testet til ligesom at gøre hudtonen mere jævn på kun 2 uger. Så jeg føler også noget med intim barbering, eller bare sådan generelt intim ting, som vi alle oplever, eller har oplevet i hvert fald. Det bliver stadig ikke sådan snakket så meget om, fordi det er stadig sådan ret tabubelagt på en måde. Men det er jo også bare sådan, vi alle sammen har det, og ja, altså jeg har det sådan et ar. Vitterligt, fordi jeg har haft et indgroet hår i noget tid, som jeg ikke sådan rigtig fik gjort noget ved. Og så har jeg vitterligt fået et ar derfor, og det er faktisk lidt irriterende. Og de her produkter, de er selvfølgelig både til drenge og piger, så hvis der også er nogle drenge, der ser med, så altså de her, de kan også bruges til jer. Jeg føler virkelig, at det her produkt er sejt, og jeg tror især, at der er rigtig mange, der døjer med de her sådan indgroede hår, og at have sådan en ujævn hudtone på de her områder. Men der kan den her altså gå ind og hjælpe. Og så har vi også det andet produkt, som er den her. Det er deres Over and Under
cream to powder deodorant. Når man åbner den, så ser den altså sådan her ud, og så er det faktisk bare sådan en creme, som man så kan smøre ud, og den har bare en virkelig lækker tekstur, og det er jo så en deodorant, og den har bare virkelig sådan en frisk duft. Og den her, den er altså blevet lavet sådan, så du kan bruge den på hele kroppen. Så det vil sige over and under. Du kan altså bruge den under armene, under patterne, du kan bruge den på ryggen, I don't know, altså du kan bruge den. Du kan bruge den, hvor end du har lyst til. Måske er der også nogle af jer sådan fitness girls eller boys derude, som er ret bange for, at man sådan svider igennem sine træningstights eller ja. Men der er den her jo for eksempel også rigtig god, fordi at den er netop en deodorant, som ligesom kan bruges i intime områder. Så det her, det er også bare en kæmpe anbefaling generelt til alle folk. Og som I måske ved, så er jeg rigtig glad for Kiehl's. Jeg bruger i hvert fald også deres hudplejeprodukter rigtig meget. Det ved I i hvert fald, hvis I har set mine andre YouTube-videoer. Og hvis I ikke kender til Kiehl's, så blev det altså grundlagt helt tilbage i 1851, og det er fra New York. Så ja, kæmpe anbefaling til de her to ting. Jeg er også selv begyndt at bruge dem. Og jeg føler, at det er to produkter, som alle human beings kunne have brug for, hvis man selvfølgelig har lyst. Og så med det sagt, er det selvfølgelig også virkelig vigtigt at bruge en god skraber. Så for eksempel prøv at finde en skraber, som er velegnet til pubic hair and skin, og en skraber, som bare er god til for eksempel ben og underarme, som er med til virkelig at fugte. Så ja, det var lige nogle tips herfra, hvis du døjer med for eksempel indgroet hår. Vi har alle været der. Vi kender det alle sammen. Eller at svede. Ikke kun underarmene, men også alle mulige andre steder. Så ja, det vil jeg bare lige fortælle jer. Nå, jeg sad lige og snakkede i telefon med Sara og Aya, mens jeg gjorde mig klar. Jeg har nemlig lige lagt lidt makeup og fundet et outfit, fordi sagen er den, jeg skal hen på Googles hovedkontor her i København, fordi jeg er blevet inviteret til en YouTuber-lunch. Hvert år så holder de noget sådan lidt YouTube-skole, hvor man lærer om YouTube, og sådan en masse af mine kollegaer kommer, og det plejer altid at være virkelig hyggeligt. Så jeg er blevet inviteret igen i år, så det er der, jeg skal hen i dag, og jeg glæder mig faktisk, det bliver ret hyggeligt. Det tror jeg i hvert fald, det har det været alle de andre år. Jeg har lige taget outfit på, jeg mangler bare lige mine smykker. Den her, den er faktisk bare fra H&M, og så har vi vores nye jeans fra Duo 22. Det her, det synes de bedste baggy jeans. De er så seje. Tada! De ser sådan her ud. Altså, de er så nice. Så nu skal jeg bare lige have lidt jewelry on. Og lige parfume. Og nys. Bichu! Bichu! Ej, jeg har så meget allergi. Og jeg har faktisk også lidt travlt. Hvilke sko skal jeg tage på? De her Nike-sko, de er faktisk meget flotte, når man bare sådan har et sort outfit. Tada! Så skal jeg bare lige pakke en taske, og så skal jeg også ud af døren. Jeg kommer hjem fra Googles hovedkontor. Det var mega fedt, som altid. Vi var nogle forskellige YouTube-creators derinde. Blandt andet Rasmus Brohave, Signe Krav og Shazamika. Og så fik vi bare en dialog omkring YouTube. Sådan, hvad vi godt kunne lide. Konstruktiv kritik til platformen, hvis det var. Vi snakkede også en del om shorts. Og de var mega søde, dem vi snakkede med. Det er nogen, der arbejder inde hos Google. Og de er altid så søde at invitere. Man føler virkelig sådan... Fordi jeg havde YouTube i 11,5 år. Så er det bare sådan, man føler sig så privilegeret, at man faktisk bliver inviteret til sådan noget, fordi at så ved man, at man er en af dem, i hvert fald i Danmark, som er med til at gøre YouTube-platformen til YouTube. Ja, jeg elsker at lave YouTube. Altså sådan, det fik jeg også sagt derinde, at det er så fedt, fordi jeg føler også bare på alle de her forskellige sådan medier, altså TikTok og Instagram og sådan, hvad det hele er blevet til. Det er blevet meget sådan noget scrolleri, og at du skal fange folks opmærksomhed, i hvert fald sådan for eksempel på TikTok, så er det meget fra 1-3 sekunder, der skal du fange folks opmærksomhed. Hvor at sådan, jeg ved, at jeg der ser med på min YouTube-kanal og vælger sådan hver mandag, eller hvornår I nu har tid til at gå ind og sådan se mine videoer, og virkelig sådan se mine lange videoer, og det er jo fordi, I oprigtigt godt kan lide mig og mit content og det, jeg laver, og mig som person, og det bliver man bare virkelig glad for. Det er også bare som om, at efter TikTok er kommet til, og efter at Instagram lidt har, hvad hedder sådan noget, bygget sig større, så der kommer mange flere creators til, og det er selvfølgelig mega fedt, men jeg vil på en eller anden måde altid have lidt mere respekt, og det her skal ikke lyde som om, jeg ikke har respekt for andre, der er creators. Jeg har respekt for alle, der laver sine ting. Men har den der ekstra respekt for folk, som laver YouTube, fordi at man ved bare, hvor meget mere det egentlig kræver. Jeg har også snakket med nogle personer, som for eksempel er blevet store på TikTok, og så vil de rigtig gerne lave YouTube. Men så ender det med at dø lidt ud og sådan noget, og så er deres begrundelse også, at det tager så lang tid. Og det er bare sådan, ja, altså det gør det. Jeg er sådan lidt i den omvendte rolle. Jeg er sådan,
kommer fra YouTube og skal nærmest sådan lære at lave TikTok og lære at sådan kort alt sammen ned, og man skal bare snakke meget hurtigere og være meget mere sådan på. Og det handler rigtig meget om at følge trends og sådan noget, hvor sådan på YouTube, der er man bare mig. Og i Danmark desværre bliver der set rigtig, rigtig meget ned på influencers. Det er bare som om, at vi har alle jer, som følger med, som altid er så gode til at komplimentere, og som bare er virkelig søde, men der er også bare en hel del kritikere. Og jeg føler nogle gange ikke, det sådan, de har ikke sat sig ordentligt ind i det, fordi der er rigtig mange, der ser influencers. Og så med det sagt, så er det virkelig svært at putte influencer ned i én boks. Det er virkelig svært at sige influencer og sådan sætte det i én kategori, fordi at alle kan blive influencer. Og der findes 100.000 forskellige influencer, der laver forskelligt indhold, der har forskellige grænser, der altså laver forskelligt kommercielt indhold også, og sådan alt muligt. Så det er virkelig svært at sådan putte alle ned i én boks. Det er også det, medierne rigtig godt kan lide, det er at sætte alle ned i én boks. Så hvis nu der er en gruppe influencer, der måske har lavet noget uforsvarligt, så kan de godt lide at bare plantre det på influencer. Men det vil nærmest være det samme som at sige, at alle forfattere var ens, og alle sangere var ens, og alle musikere var ens, og alle advokater var ens. Fordi bare fordi man har samme erhverv, er det ikke nødvendigvis fordi, at man er ens, har de samme etik, har den samme morale. Morale. I ved, hvad jeg mener. Og jeg synes faktisk, det er en virkelig, virkelig spændende snak, fordi det er lidt som om, at det er meget kritikerne mod os, også i forhold til forbrugerombudsmanden, der lige nu går ret meget imod os, kan man sige, fordi der bliver hele tiden lavet om i forbrugerombudsmandens lov. Det er markedsføringsloven. Men jeg føler altid, at den lige bliver pusset lidt på, og lige bliver justeret lidt. Og det er selvfølgelig helt fint. Selvfølgelig skal vi have en lovgivning inden for alt det her, der hedder markedsføring og reklamer og alt sådan noget her. Altså selvfølgelig, det går jeg også ind for. Men jeg har det bare sådan, reglerne, de skal være lige til, de skal være forståelige, og det skal give mening for både os som creators, men også jer som forbrugere. For eksempel, så går jeg selvfølgelig ind for, at alt, der er reklame, det skal reklamemarkeres. Og jeg kan huske en gang i 2017, det var dengang, de sådan lavede rigtig meget om på reglerne, så der blev vi alle sammen, sådan en masse creators, blev samlet for at have et møde med forbrugerombudsmanden, som dengang var en kvinde, og hun havde lavet sådan en powerpoint for os, hvor hun viste os alle reglerne, og det er for eksempel, hvordan man reklamemarkerer en YouTube-video korrekt, hvordan man reklamemarkerer Instagram-post og alt sådan noget her, og der var det der med, at de to eneste ord, som faktisk er godkendt i dansk markedsføringslov, det er reklame og annonce. Det vil sige, at man må ikke sige ad eller advertisement eller sponsoreret af. Det må man ikke. Derudover så er det også, at det skal være meget synligt for forbrugeren. Det vil sige, det må ikke være skjult. For eksempel i en tekst på Instagram, så skal det altid være sådan det første i beskrivelsen, hvis det er et opslag på Instagram. Og så skal det også være på alle sine stories, og det skal ligesom gentage sig sådan. Forbrugeren skal ikke være i tvivl om, at det er reklame. Og det går jeg også 100% ind for. Men med den nye fortolkning, så er det sådan, at ligegyldigt hvad jeg laver som influent, så er det reklame. Og det synes jeg bare er virkelig sådan ridiculous. Fordi jeg har det bare sådan der, så mister reklameordet jo mega meget sin betydning. Hvis det er, så har lakserytteren lavet et opslag inde på hans Instagram-profil. Hvis I vil læse en uddybet forklaring af det her, og jeg ved også, han har været med i et indslag i Godmorgen Danmark, som ligger inde på TV2 Play. Det har jeg nemlig også været inde og se. Og jeg er 100% enig i alt det, han skriver og siger. Det er vi så mange creators, der er. Fordi vi er ikke imod, at der skal reklame markeres. For eksempel så er den her video jo faktisk også sponsoreret. Så den her video er jo selvfølgelig markeret, men i fremtiden, og faktisk fra nu af, hvis ikke det her det bliver taget hånd om, og hvis det ikke bliver lavet en ordentlig dialog omkring det, så er det jo faktisk sådan, at ligegyldigt hvad jeg foretager mig, så er det reklame, fordi at så er det i hvert fald en reklame for mig selv. Så det vil sige, at hvis jeg tager en tår af den her vand, så vil det skulle reklamemarkeres, fordi at det her er et brand, men det er jo en vand, jeg selv har været nede at købe. Fordi engang, og det som jeg føler gav mening for alle, det var, at hvis der er en video, der er sponsoreret af et brand, eller hvis man som creator har modtaget noget gratis af et firma, det modtager man jo gratis, fordi at firmaet gerne vil have, at man har det, og potentielt set viser det på længere sigt. Så skal man i hvert fald sige eller kommunikere, at man har modtaget det i gave. Det er derfor, jeg synes, det bliver virkelig forvirrende, fordi hvis jeg bare begynder at skrive reklame på alt, så ved I jo i princippet ikke rigtigt, hvad det er, jeg er blevet betalt for, og hvad det er, jeg ikke er blevet betalt for. Og med alt det her reklamesnak, så er det også som om, at folk de tror, at vi bare siger ja til alt. Der er så mange ting, jeg siger nej til, fordi at jeg ikke føler, at det vil gavne mig, mit brand, og måske er noget, som jeg ikke lige føler, vil sådan give mening for mig, eller som jeg ikke kunne stå inden for. Alle dem, som jeg samarbejder med, er selvfølgelig brands, som jeg elsker, har brugt førhen. Alle de brands, som jeg samarbejder med og har samarbejdet med, det er jo alle sammen noget, som jeg kan stå 100% inden for, ellers havde jeg jo aldrig sagt ja til det. Det er også det, jeg føler, at sådan mange kritikere, de føler, at vi bare er sådan nogle grådige
pengehungrende mennesker, hvor jeg bare sådan, I tager da også på arbejde hver dag for at tjene penge, fordi I har en husleje, og fordi I måske betaler af på et lån, eller fordi I skal give os børn noget mad, og altså, du ved, det er bare som om, man bliver set som et dårligt menneske. Og jeg er bare så glad for, at jeg kan leve af min hobby, fordi jeg startede som 11-årig og har lavet det her i så mange år, hvor jeg fik 0 kroner for det. At det så faktisk er blevet så succesfuldt, takket være jer, der ser med. I er fantastiske. Det er jo bare virkelig fedt, at jeg så kan leve af min hobby. Og det er jo fordi, at influencer marketing, det skal man virkelig ikke gå ned på. Influencer marketing er en af de mest sådan powerfulde markedsføringsstrategier. Jeg har skrevet en hel SAP omkring det her. Og den eneste grund til, at jeg ikke fik 12, det var, fordi de sagde, at den var sådan ret subjektiv. Men jeg havde kilder på alt, og det var også fordi min lærer sendte så godt vidste, at jeg var influencer. Så jeg føler virkelig godt, at jeg kunne få 12 på den. Det var bare som om, de gad ikke lige give mig det der 12-tal. Men jeg synes, det er en interessant snak. Også sådan fordi, at jeg føler, at nogle af dem, der bliver glemt i den her snak, det er jer. Altså det er forbrugeren. Det er som om I bliver glemt. Det er sådan, der er al den her snak omkring reklame og influencer, og man skal markere dit og dat. Selvfølgelig skal man markere. Det går jeg 100% ind for. Men hvis der er noget, der ikke er reklame. Hvis nu jeg har været nede og købe en blush, som jeg er mega glad for, og jeg har brugt mine egne penge for det. Så før i tiden var det ikke reklame. Men nu ville det så sådan set være reklame. Selvom jeg havde betalt for den selv via mine egne penge, som jeg har betalt skat af. Det er der, hvor jeg synes, det er underligt. Og hvor går grænsen så? Fordi der er så mange, der laver TikTok-videoer nu, for eksempel. Hvor går grænsen for, om du er en person, der skal skrive reklame eller ej? Det er bare som om, at lovgivningen og forbrugerombudsmanden er ikke helt med os eller jer på det her. Fordi jeg føler lidt, at I ville selvfølgelig også gerne have det gav mening. I ville da gerne vide om, hvis nu jeg lavede en makeup-video, så ville I da gerne vide om, okay, er det her et samarbejde, Louise har med det her brand, eller er det noget, hun har lavet af eget initiativ? Fordi det andet ville jo bare forvirre virkelig meget. Så jeg ved ikke helt, om I har gjort jer nogle overvejelser inden for det her. Jeg føler lidt, at sådan, I er med os, og vi er med jer. Og så er der nogle eksterne ting, som prøver at gøre det hele virkelig forvirrende og svært og meget sådan gråzoneagtigt. Og så er der også rigtig mange, der er begyndt at snakke om det her med skjult reklame. Og jeg tror, at nogen de misforstår, hvad skjult reklame er. Fordi der er nogen, der før i tiden har troet, at alt, hvad man reklamerer for, det var reklame. Men det var det sådan set ikke. Det er kun, hvis det er noget, du enten har fået betaling for eller modtaget gratis af et brand, at så er det reklame. Og det er, fordi du har modtaget det her produkt, som du reklamerer for, med det initiativ, at brandet, du har modtaget det for, gerne vil have noget omtale. Og det giver mening. Men der var nemlig også mange, så kunne de finde på at lave en story, og så var de sådan, jeg elsker de her gardiner, som jeg selv har været ude at købe. Jeg markerer lige med reklame for en sikkerheds skyld, men nej, fordi det er ikke sandt, fordi så skulle man ikke have markeret reklame. Og det er der, forbrugeren også bliver forvirret. Fordi hvornår skal man markere, hvornår skal man ikke markere? Men dengang skulle man ikke gøre det. Men nu er det omvendt blevet, så det man skal. Måske. Nu må vi se, hvordan udfaldet bliver omkring den her dialog. Jeg ved også godt, at der er en masse influenter, der er blevet inviteret til et møde her i slut november, hvor forbrugerombudsmanden vil fortælle om de her ting. Og det tror jeg bliver rigtig godt. Fordi at jeg tror, vi alle sammen er virkelig, virkelig forvirret. Jeg tror også bare, folk glemmer, at vi vil gerne det bedste. Eller sådan, nu snakker jeg i hvert fald for flertallet af os alle sammen. Vi er jo ikke onde personer. Og så har jeg det også bare sådan med folk, der er virkelig sådan kritikere af det, vi laver. Og den her, den går ud til alle kritikerne. Hvis du kunne leve af at inspirere folk. Du elsker at tage små billeder og videoer og have din egen æstetik. Du ved, at folk kan lide det, du laver. Der er et brand, som du elsker og altid har benyttet dig af, som lige pludselig rækker ud til dig og gerne vil samarbejde med dig. Og ikke nok med, at de vil samarbejde med dig, så vil de også gerne give dig løn for det arbejde, du laver for dem. Ville alle mennesker så ikke sige ja til det? Det er også bare det, jeg bare sådan, folk der bare er sådan, influencer, I får i hovedet og rev. I bliver ikke sure på TV2 over, at de har reklamer. I bliver ikke, altså, der er så mange ting, man kan sådan dykke ned i. Også bare, at vi skal reklamemarkere alt. Vel sådan andre medier, og sådan, også bare for at sådan nævne sådan noget som sladderbladet. De må skrive, jeg ved ikke hvad, at lave clickbaits og lave nærmest reklame for dem selv, fordi de bare gerne vil have folk, de klikker ind på deres artikler og bliver eksponeret af reklame ude i siderne og alt sådan noget. Men der er det en anden lovgivning. Det skal også lige siges, jeg er overhovedet ikke ekspert på det her. Det er bare sådan, jeg føler, at jeg snakker meget for alle influenter, fordi at vi er meget forvirrede, altså alle sammen. Og vi er bare gode mennesker, som godt kan lide at lave indhold. Så ja, jeg føler lidt, at det, der bliver glemt i hele snakken, det er
jer, forbrugerne. Hvad tænker I om det hele? Fordi jeg synes godt det gav mening før. Det gav mening, at man skulle markere det, som reelt var reklame. Og med det sagt, så må I som forbrugere heller ikke blive bange for ordet reklame. Fordi vi som influenter har også oplevet rigtig tit, at vores indhold, det performer meget dårligere, når der ligesom bare er det her ord, reklame eller annonce. Fordi så er det som om, at folk de sådan, nå, men det gør hun kun, fordi hun får penge for det, eller det her, det siger hun kun, fordi hun får penge for det. Men det er altså virkelig ikke rigtigt. Selvfølgelig kan jeg ikke snakke for alle, for jeg ved jo ikke, hvor mange, der kunne finde på at sige ja til noget på grund af pengene, og ikke på grund af måske, at det passede til dem som person. Men jeg ved bare, for mange af os, som har været i branchen i mange år, og som ligesom er professionelle omkring det her, vi kunne aldrig finde på at sige ja til noget, som ikke ville, altså gavne os, jer og give mening-agtigt. Jeg har lavet det her i så mange år, hvor at det overhovedet ikke var pengene, der var min motivation. Altså overhovedet. Man kunne ikke engang tjene penge på det. Jeg synes også bare, folk er sgu lidt dobbeltmoralske også. Altså, ja, det ved jeg ikke. Jeg vil bare lige have en lille snak med omkring det her. Også bare lige sådan, ja, lige sætte nogle ord på det, fordi at der er så meget omkring det i medierne og sådan noget. Men klokken, den er nu blevet 3:15, og jeg skal lige sætte mig lidt ved min computer, fordi at jeg har nogle praktiske ting, jeg lige skal have sendt og skrevet og gjort ved. Jeg har købt nogle nye vinterstøvler. Jeg havde virkelig tænkt over at købe dem længe, så nu har jeg gjort det. Jeg har nemlig købt Timberlands. Tada! Der var lige rabat hos Naked. Altså ikke NAKD, men Naked, som det der sko-brand. Så tænkte jeg, nu er det nu. Så nu er jeg simpelthen med på trenden. Ej, men jeg har faktisk også tænkt på dem sidste år og sådan noget. Og jeg synes bare, det er sådan nogle timeless støvler. Så ja, de ser mega seje ud. Dem bliver jeg altså glad for, ved jeg. De er også bare stilede, så det er alle tiders. Og så er de gode at gå i. Jeg har lige prøvet at gå rundt i dem her, og jeg føler sig ikke, det er sådan nogle, der lige generer eller skal gås til overhovedet. Okay, sagen er den, at klokken den er allerede blevet 4:30, og det er nærmest mørkt udenfor. Det bliver virkelig hurtigt mørkt nu, efter vi er skiftet til vintertid. Som I kan se, klokken er 16:34. Jeg tænker lige, at jeg vil gå ud og gå mig lidt en tur. Jeg skal nemlig hente en pakke i en kiosk, som ligger sådan en kilometer væk. Så skal jeg gå yderligere 500 meter for at sende en pakke med PostNord, fordi der er en fra udlandet, der har købt noget på min Thais. Og så skal jeg sådan tilbage og sende en davepakke for endnu en, der har købt noget hos mig på Thais. Så kan jeg slikke ud og få gået mine Timberlands lidt til og lige få nogle skridt på kontoen. Men det er mandag, så faktisk også i aften, der skal jeg til håndbold. Så ja, lad os komme ud af døren. Hjem fra min gåtur. Jeg fik det så varmt, fordi det er sådan 12 grader, og der er ikke vind, så det er faktisk sådan varmt udenfor. Så jeg havde bare alt for meget tøj på den der dunjakke. Puha, jeg stod sådan helt overophedet, og min ryg er helt wet. Men jeg har allerede gået 10.000 skridt i dag, så det er meget godt. Jeg prøver så vidt muligt sådan at gå til ting, bare for at få sådan den der lidt ekstra motion. Det synes jeg er meget fedt. Klokken den er også blevet 5:45. Jeg tror, min kæreste han kan være hjemme når som helst. Han er i gang med at bygge et hus ude i Faxe i den her tid, så han kører til og fra Faxe hele tiden. Men jeg så lige, at Olivia Brænding havde uploadet en efterårsvideo. Så den skal jeg se nu. Fortæl. Tortellini. Tortelloni. Nå ja, for de store. Mm. Tortelloni. Jeg glemte lige at opdatere, men Skjold han er kommet hjem. Og så lavede han aftensmad. Og nu ser vi den, som dræber på Prime Video. Klokken den er blevet 7:30, og jeg er lige i gang med at rydde op i vores køkken. Så jeg skal til håndbold, som sagt, i aften, og det tager sådan 25 minutter for mig at cykle. Og det er her 8:15, træningen starter. Jeg kan godt nok mærke, at jeg er sådan ret søvnig. Vi træner ret sent, fordi at vi for det første er et hyggehold, og for det andet er vi senior. Så gammel er man nu efter morgen. Men vi bliver faktisk rigtig mange til træning i dag, så det er hyggeligt, så kan man også spille lidt kamp og sådan noget. I morgen skal jeg have lavet øjenbryn og øjenvipper, og det her trænger jeg virkelig til, fordi at de er blevet helt lyse, føler jeg. Men det skal jeg først kl. 12, så jeg tænker faktisk også, at jeg vil løbe en tur udendørs. Det har jeg virkelig ikke gjort, altså i måneder. Jeg har bare sådan løbet op i fitness, men sådan, der er bare noget ved at løbe en tur udendørs, så det tror jeg faktisk, jeg vil gøre i morgen inden. Så er jeg ready til at cykle mod Rødovre. Vi har lige mit cykeloutfit her. Og så er det bare virkelig nice, at man finder noget fedt at høre. Lige nu der har jeg ikke lige en podcast episode, jeg tænker, fuck hvor nice. Kan være, jeg lige finder det på vej ned ad trappen. Men ja, nu skal jeg egentlig bare cykle til halen.
Puha. Klokken den er 22.44 nu, og jeg er lige kommet ind for træning. Det var sgu hårdt. Jeg har tracket hele min dag på den her. Jeg synes faktisk, det er ret fedt, når man sådan virkelig har præsteret godt-agtigt. Jeg har gået næsten 17.000 skridt i dag. Det vil sige, what? 13,66 kilometer. Ej, jeg elsker det her faktisk. Så når jeg har den på til håndbold, så kan jeg se her. Tada. You know the drill. Jeg skal lige lave min kæreste og mig nogle overnight oats. Jeg har faktisk været så smart, at nu har jeg lavet sådan en skuffe. Så jeg har sådan samlet alt det, jeg bruger til det, så jeg ikke skal sådan rundt omkring i mit køkken. Så er det lige pludselig meget lige til. Jeg skal lige fjerne min makeup, og så skal jeg ind og læse. Og jeg er i gang med en bog, som hedder Verity af Colleen Hoover. Og seriøst, jeg har fået den anbefalet af Olivia Brantzing, fordi hun også har læst den. Og jeg havde godt sådan set den lidt på TikTok og sådan Instagram, folk der læste den. Men sådan, jeg havde ingen idé om, hvad det handlede om. Jeg kan så fortælle jer, at det er en thriller. Og i går, der havde jeg sådan en aften, hvor jeg kunne ikke lægge den fra mig. Altså, jeg lå og læste i virkelig lang tid til over kl. 12. Fordi hver gang, der var et nyt kapitel, så var jeg bare sådan, ej, jeg er nødt til at vide, hvad der sker. Og sådan har jeg aldrig haft det sådan rigtigt med en bog. Sådan, jo, jeg har læst bøger, der har været spændende, men jeg kunne godt lægge den fra mig. Men sådan, den er virkelig nøjeren. Jeg begynder bare at tænke sådan der, hvad er det, der foregår i det der hus? Ja, den er så god. I må godt lige gå ned i kommentarfeltet, hvis der er nogen, der har set, eller ikke set, men læst bogen Verity. Så vil jeg lige høre, om I har læst det. Selvfølgelig no spoilers. Jeg vil bare gerne vide, om nogen har læst den. Og så har jeg simpelthen sagt til mig selv, at i morgen, der skal jeg ud og løbe mig en tur, som jeg også nævnte tidligere. Nå, men nu vil jeg lige lave de her to portioner, og så vender jeg tilbage. Så der er blevet lavet to portioner, og det er bare lækkert. Jeg er i gang med at fjerne min makeup. Kan I godt se, hvor lyse mine øjenbryn er blevet? Det er sådan helt underligt. Jeg føler, at jeg mangler sådan lidt kontrast i ansigtet. Men apropos kiks, jeg elsker deres hudpleje. Så i dag føler jeg lige for at vaske min hud, fordi jeg har været sådan til håndbold og sådan noget. Jeg bruger den her Ultra Facial Cleanser. Jeg har næsten brugt den op, men jeg synes bare, det er en god rens. Så får jeg lige resterne af makeup og sved af. Og så har jeg begyndt at elske at bruge deres Creamy Eye Treatment with Avocado. Den ser altså sådan her ud, og den er bare virkelig lækker under øjnene. Hov. Jeg dupper den i hvert fald bare sådan under og sådan omkring øjenområdet. Det gør jeg bare både morgen og aften. Og så elsker jeg også at bruge deres Ultra Facial Cream som sådan dagcreme. Men hver aften, så er jeg begyndt at bruge den her. Det er deres Ultra Facial Overnight Rehydrating Mask. Det er sådan en rigtig fed creme. Og hvis der er nogen, eller sådan, der er rigtig mange, der spørger mig, hvilket hudpleje man skal bruge, når man f.eks. er på isotretinoin. Og ikke fordi jeg brugte noget specielt, da jeg selv var på det, men man bliver virkelig, virkelig tør i huden. Og der kan jeg bare virkelig anbefale den her. Fordi det er virkelig sådan en fed creme, som virkelig sådan arbejder natten over. Generelt vil deres produkter, altså alle Kiehl's produkter, være sindssygt gode til dig, som for eksempel er på ISO. Så ej, der er no better feeling af bare at føle, ens ansigt er sådan helt rent og hydreret. Klokken er nu 10:45, og jeg vil hoppe ind i min seng, så jeg kan få læst i min bog Verity. Hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv håndsæbe. Jeg bliver mere og mere kreativ med de ting, I skal skrive. Så vil jeg selvfølgelig like din kommentar for at have set hele vejen hertil. Og så husk at abonnere på min kanal, hvis ikke du gør det i forvejen. Og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses igen på næste mandag og i alle mine fremtidige videoer. Hej hej!